Hej, jeg vil lige vise jer, hvor nemt man bruger vores nye beslag til at montere vinduer på. De ser sådan her ud. Og det man gør, man lægger simpelthen en kile i, og så kan man justere sådan her. Det vi også har lavet, vi har lavet en lille arm i siden der. Det sikrer, at man kan lægge kilen i, justere den, og så kan den lille arm altså holde kilen, så den kan sidde både lodret og vandret uden at ryge ned. Men prøv at kigge med en gang herover. Inden jeg gør først. Jeg bare gerne at nivellere bunden op først. Så jeg tager og lægger en kile i den ene side. Sikrer mig, at jeg cirka har en 12 mm her. Så lægger jeg mit vatterbas her. Tager en kile over fra den anden side. Så skubber jeg bare den ind, til vinduet kommer op, og jeg vatter. Eller kile kommer op, og jeg vatter. Det er den der. Så tager jeg gar. Det placerer jeg her. Og jeg ved, at den står i vatter. Så jeg tager en kile og propper i heroppe i toppen, i beslaget. Og lige så snart er den på fat, så sidder vinduet faktisk fast og kan ikke ryge ud. Det man så gør, så tjekker man sidevejs, om vinduet skal til den ene eller den anden side. Og jeg har lavet min model her, så jeg skal have 12 mm luft i hver side, og her der er 20. Det vil sige, at jeg skal lidt til den side der. Så tager jeg en kile og propper i herude. Og så skal jeg nemt måle her. Så er jeg på 12 mm der. Så jeg kigger her, sætter ikke der. Næste trin, så tjekker jeg, at vi er i lod op her, langs karmen. Og den er i lod. Så fører jeg kiler i her ovenfra. Der. Så, nu sidder vinduet. Det er vatter i bunden, og det er lod i siden. Nu skal jeg tjekke ind og ud. Jeg måler først hernede i bunden, at vinduet her har den dybde, jeg godt kunne tænke mig. I det her tilfælde er det 9 cm, jeg godt kunne tænke mig. Det er det der. Så giver vinduet en skrue her. Tilsvarende over den anden side. Hver beslag kan tage 4 skruer. Jeg vil anbefale, at man bruger 2 i hver beslag. Så er man i hvert fald home safe. Så tjekker jeg lige ud den her vej. Det kan nemt brygges ind og ud på beslagene. Det glider nemt frem og tilbage. Sådan. Så giver jeg dem også en skrue der. Og I kan se, beslaget er forberedt til 4 skruer. Og i det her tempo, man giver hver dem 2, så tænker jeg, det er fint. Så her. Nu sidder vinduet fast, og så kan man nemt gå og efterskrue, hvor man har lyst til. Den skal selvfølgelig skrues i alle beslagene. Beslagene skal altid monteres efter vinduesleverandørens anvisninger. Nogle tilfælde er 80, nogle er det 60. Det skal man altid huske at tjekke. Hver beslag kan bære 250 kilo, så det er ikke beslagene, der ligesom gør, at man ikke kan montere dem med tæt afstand. Ja, held og lykke med det.